Jamen, hvad fanden laver du, mand? Jeg bliver nødt til at snakke med dig. Lars, undskyld mig. Jeg har fucket totalt op. Det er min skyld, det hele. Hvad snakker du om? De har krampet på mig. Det er svin. Brød, nu fortæller du mig kraftigt med, hvad det er. Hvad handler det om, det her? Her i aften, der spreder de noget asbest på det loft, hvor vi går og isolerer vandrør. Og så bliver du meldt til arbejdstilsynet for at bruge lovlige byggematerialer. Hvor vil du det fra? Fordi de har krammet på mig. Hvem har krammet på dig? Altså Persson og Storgård? Jeg kan Lars, du må ikke have mig med. Det er fordi, jeg skylder dem nogle penge. Og så er de truet med, at de smadrer fjeset på mig, hvis jeg ikke gør dem en tjeneste. Altså, hvem skylder du penge? Rockerne. Rockerne? Ja. Altså, hvad snakker du om? Jeg skylder rockerne nogle penge. For noget kog. Altså, hvad har rockerne med alt det her gør? Har Storgård forbindelse til rockerne? Nej, det er Persson. Persson kender. Du må ikke have Lars. Du må ikke sige til politiet, hvis politiet bliver indblandet. De smadrer mig, Lars. Det gør de. De smadrer mig fuldstændig. Ud med dig. Ud. Gå ud med dig. Ud med dig, sagde jeg.